Nå, jeg var på Snake Space. Okay, jeg hætter bare ud i det fri. Nej. Undskyld, hvis jeg kommer til at ramme en eller anden. Jeg kan bare ikke se nogen. De gør bare sådan, så jeg kan se nogen. Hej, Claus. Hvor er I? Au! Nå, okay, jeg kan godt se det nu. Men kan du hjælpe os med at rate det? Bare grave. Ja. Hvad? Kan du ikke bare grave dig? Skal jeg lige tænke over, hvad? Så er det jo ikke dig, der er rated. Please do it. Casper, Yeah. are you guys doing a raid? Yes, What? Snake Space. Yeah, we try. But Oh, that's do you need help? fucking hard. Do you guys need help? Louis, I got some TNT. You can do /warp Snake Space. That's so hard. Snake Nå. Space. Hvordan kommer man lige guys, til? I kan gøre skråstreg til en C. Okay, my in-game name's Deshore Lewis. Jeg døde. Warp Nå, Snake. fuck, jeg var lige ved det. Wait, Warp Snake what? Snake Space? That's a very weird warp. Snake, snakes? Snake? No. It's not, Kan du there's no ikke warp mange, for that. Claus? There's no Hvad? warp for that. Kan du ikke mange, I typed Claus? in Snake's face. Det skal jeg lige tænke over. Ej, det skal... Jeg giver dig Wait, can 20 you år. guys, Hvad? Jeg giver dig can 20 you år. type in the, Jamen, du skal også lige mine ned, altså, så vi kan få fat i nogle af de gode keys, der. Nå, men Albert, hvad hvis vi... For hvis vi raider ham, ikke, så har jeg jo ikke plads til de ting, der er derinde jo. Ej, men altså... Jeg får brug for en base, det er derfor. Nå, bor du derinde? Hvad? Bor du derinde? Nej. Så ville jeg sgu da ikke sige, hvor det var. Du kan få min gamle podbase. Kan jeg bare ikke have et hus sammen med dig? Hvad? Jamen, jeg kan have et hus sammen med dig. Så. Jeg lige spørge. Men du kan få min gamle podbase, den er en rating, mener. Hvad? Du kan i hvert fald få min gamle podbase. Den er en rating. Oh, shit. Der er 2 andre inde end dig, Claus, som er fra den her base. okay, Hvem er I'm det der? Destroyer Lewis. I'm Destroyer Lewis, don't Albert, kill me, hvem er guys. det der? No, hey! Casper! Oh! Yeah, I was gonna help you out with the raid. Oh, sorry. Destroyer Louis are here. Come back, I give you all your thing. Hvem var det, du dræbte? Det ved jeg ikke. Dem der Louis, eller hvad han hedder. Yeah, that's all the stuff I was bringing for you guys. Because I knew you guys needed help with the Hallo, kan du raid. ikke godt... So you guys can use creeper Louis, eggs. fuck off. If you take some of the stuff, I will kill you. Albert, Oh, Ja. tror du godt, jeg kan bo sammen med dig? Det skal jeg lige spørge nogle Hey. gange. Men kan vi starte med... Kan vi ikke godt rate det? Jo. Han er creeper, ikke? Så han skal du ikke. Nej, han skal ikke. Han vil hjælpe os. Hvad har nu? Albert, does Albert know I'm team? må jeg så gerne lige se den der gamle potbase der? Ja, det er faktisk før jeg lavede den anden base, som blev rated. Jeremy'sen, der var det min base. Altså min baby base. Det er kun måske, hvis vi vil.